rigtig glædelig 16. december, og velkommen til Min Forældres Drivhus, hvor vi i dag skal lave en masse DIY til, hvordan man kan pakke sine gaver personligt og flot ind nemt. Velkommen til Drivhuset. Jeg håber, lyden er okay, fordi der er ret højt til loftet, og det er så awesome. Og det er lidt køligt udenfor i dag, så jeg har taget en strik på og lunet mig godt. Og så har jeg sat en masse ting klar herovre på et bord. Fordi i dag der vil jeg prøve at vise jer, hvordan man nemt selv kan lave nogle fine, fine pakker. Man kan selv lave sit eget gavepapir ved at male på det. Man kan bruge ting fra naturen. Alt muligt flot til at dekorere sine pakker med rigtig, rigtig nemt. Så det skal vi prøve at kigge på i dag. Jeg har tilladt mig at snyde start lidt og pakket den her gave ind i noget helt almindeligt hvidt gavepapir. Men det er temmelig kedeligt, så derfor så tager jeg mine vandfarver. Det her det er noget fra Faber-Castell, de er godt brugte, som I kan se. Og så har jeg tænkt mig bare at male på det her, på den her pakke her, og prøve at lave et eller andet sådan sødt, nogenlunde ensartet mønster. Man kan tegne blomster, man kan lave hjerter, man kan gøre lige hvad man har lyst til. Så er der en masse små grønne ting her på. Men det er ikke helt nok, så jeg tager lige. Det er næsten sådan et påfuglefjers-agtigt. Og jeg siger jo venner, det kan godt være, at jeg har sådan okay snille i forhold til at male og sådan noget, men det her, det er simpelthen bare på gefylen. Alle ville kunne gøre det her. Og så skal man selvfølgelig bare lige lade det tørre lidt. Men så har man altså noget pisse sødt, customized gærpapir. Her har vi næste pakke, som ikke er en rigtig pakke. Lad mig sige det som det er. Det er en æske, som der er ingenting i, som jeg bare har pakket ind for show. Men når man nu kører noget med guld gavepapir, så synes jeg, det er passende at tage noget lidt mere råt og lidt mere naturligt til. For eksempel i stedet for at bruge noget pænt, et eller andet silkebånd, så bruge sådan en sådan noget tråd, som man bruger til haver og så videre. Og en sløjfe på. Og så stoppede jeg lige min mor i morges, da hun var ved at smide nogle grene eller nogle små blade ud fra nogle planter. Jeg kan ikke huske, hvad den her hedder. Det er sådan en flot blomst, hun er stående indenfor. Hun ville smide dem ud, fordi hun klippede dem af, og tænkte, ah, den kan jeg lige bruge. Jeg har en lille sød træklemme og det her stykke afklippet blad, som jeg bare lige sætter på. Og så ser den sådan her ud. Og det synes jeg er en smadret sød lille pakke. Den næste pakke her er bare sådan noget sort gråt silkepapir. Den her vil jeg gerne lave lidt mere feminin, så jeg har noget random silkebånd. Så det er sikkert noget, vi har gemt fra en eller anden æske engang, som jeg lige binder om. Jeg har lavet en video, hvor jeg viser, hvordan man kan lave de her små marmoragtige snifnuk. Den er der link til. Dernede er der link til den. I beskrivelsesboksen. Men den synes jeg måske kunne se meget sød ud at sætte på. Den sætter jeg bare lige på herinde under. Man kan også lime den på, eller lave en, der var mindre, eller gøre, hvad man vil. Og så har man sådan en lidt mere feminin, meget, meget sød gave til, hvis det var en smykke eller et eller andet, man skulle give. Meget piget i hvert fald. Og den sidste pakke her, det er sådan en i noget lækker, lækker naturpapir, som er mit yndlingsgavepapir. Og den vil jeg gerne køre i sådan en meget rå stil. Så jeg har sådan noget lædersnor her, som I kan se, jeg har købt det i Søstrene Grene. Jeg har lidt forskellige muligheder til, hvordan jeg kan pynte den her. Jeg har fundet de her, jeg ved faktisk ikke, hvad den her plante hedder. Det vokser på rigtig, rigtig mange, husmure. Og jeg tænkte faktisk, at det kunne være ret sødt. Og så er den sådan her, som en rød pakke. Man kunne også bruge noget vedden eller efej. Og så lige sætte sådan en kvist her ind, så den ser sådan her ud. Man kan også bruge noget grant, men jeg tror, jeg går med den røde her. Hold kæft, en flot pakke. En masse fine gaver ind, og det så kun er en af dem, der var en reel gave, og de andre bare var nogle gamle goodiebox-æsker, som jeg kun pakkede ind for den her videos skyld. Det var det her. Jeg håber, at I synes, det var hyggeligt at være hernede i drivhuset. Det har vi aldrig prøvet at gøre før, men det synes jeg faktisk var ret sjovt, så det kunne godt være, at jeg skulle lave nogle flere DIY-videoer hernede. Det var alt for i dag. Kan I have en fortsat rigtig, rigtig dejlig 16. december, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!